Velkommen tilbage til en Nykredit Street Masters, og vi er nede ved Christiansborg, hvor 18. hul skal spille sig. Det må sige at være en rigtig god beslutning, de har lavet inde bag murene her, at lave en golfbane midt i København, Sten. Ja, jeg er fuldstændig sikker på, at Anders Fogh, han står op bag gardinerne og klapper i sine små hænder over det her tiltag. Vi skal til 18. hul, og hvordan ser det ud? Jamen altså, 18. hul er et par 4-hul. Det er 371 meter. Lidt dogleg højere. Det spilles fra Christiansborg Slotsplads over Højbroplads og helt op til Storkspringvandet. Og det står mellem Iben Tinning og Amanda på det her tidspunkt, ikke? De har skilt sig lidt ud, jo. Og det er jo et Iben først, og hun kan jo sætte pres på Amanda nu, hvis hun slår den her i færge, ikke? Jo, hun har lidt modvind fra venstre. Og hun hænger lidt tilbage på den. Hvad sker der? En på lampen. Så kan den jo sagtens være i kanalen i øvrigt. Ingen ved, hvad der sker. Kameramanden er forvirret. Her finder kameramanden. Den er tilbage på færge. Jamen, hvad sker der her? Der har vi forklaringen. Ja, det må simpelthen være en fætter, det der. Ja, eller også var det faren. Ja, det kan også være. Amanda, hun skal prøve at samle sig efter det her. Det er jo altså virkelig ubehageligt, at makkeren slår den ud, og så kommer den tilbage igen. Men hun er koncentreret. Starter den godt op langs venstre, væk fra Holmens Kanal. Det er et rigtig godt slag, det her, tror jeg. Fader stille og roligt tilbage til færgen. Hun er helt klart tilfreds med den. Lige pas på med folk her, ikke? Nej, var hun uheldig. Den kunne lige så godt have ramt kølerhjelmen og sprunget videre. Og hvad gør man i den situation? Ja, der har jeg altså aldrig været live. Okay. Nej, det er jo ikke så tit, den sokker der i en BMW lige frem. Men det er Iben først. Hun bliver nødt til at lægge presset tilbage. Og hvad med lejet? Ja, hun har et hårdt leje fra et brønddæksel. Hun må tage den rent. Ja. Hun har styr på det må vi sige. Ja, klart tilfreds i den tænding der. Og nej, hun prøver at spille den, Amanda. Nu kommer dommer. Amanda har simpelthen ikke læst lokalreglerne. Okay. Hun vidste ikke, hun må droppe for en bold, der ligger embeddet i en bilrude. Og så står det meget lige igen. Smalt andet slag for hende heroppe over Kurts pølsevogn. Der i øvrigt laver nogle pølser med svøb, der er rigtig gode, men det er en helt anden historie. Oj! Hårdt hop, så er caféen lige pludselig i spil. Så er Iben hun sidder rigtig lunt i svingen nu. Hun godter sig nu. Nej. 2 meter længere, så er hun inde på herretoilettet. Men altså, løse genstande som borde og stole, det må selvfølgelig flyttes, så hun kan komme til at svinge den. Hvad sker der nu? Det er slet ikke Ibens tur. Jamen, hvad laver hun? Der er da slet ingen grund til at jappe der. Og hun gør den helt færdig. Jeg tror, hun må have været nervøs. Ja, det er da helt sikkert. Det er da heller ikke lige tid til en krammer der, kan man sige. Nå, ind med Amanda. Hvad sker der her? Hvis hun kommer op og i fra caféen, så er der omspil, og det er i øvrigt nede af Nordre Frihavnsgade. Svært chip. Hun skal ud over den lille kant, der er. Vi må ikke håbe, der er nogen, der kommer ud fra herretoilettet. Dybt koncentreret. Super kontakt. Og rigtig god højde, hun fik på den. Den ser god ud. Den bliver ved. Den bliver god. Om ikke Amanda Molgelet holer fra Café Norden. En glad Amanda, der har kæmpet rigtig længe og rigtig hårdt for den her sejr. Det er sejt. Prøv at se det smil. Det er helt suverænt. Og man kan måske godt sige, at Iben hun forærer hende lidt på det her, men det gør ikke sejren sure. Amanda Molgelet, et enkelt slag foran Iben Tinning. Altså resultatet i den her Nykredit Street Masters. Og det her med at tænke uden for kassen og spille midt i en by, det har vist sig at være en succes, ikke? Ja, vi har allerede fået forespørgsel fra både Berlin og London i fremtiden, så det glæder vi os til. Og prøv at forestille dig det her midt på Manhattan med de huse, de har der. Ja, det ville være skønt.